Det næste punkt på dagsordenen er tredje behandling af lovforslag nummer L 56. Forslag til lov om indfødsrets meddelelse af udlænding- og integrationsministeren. Der er ikke stillet ændringsforslag, ønsker nogen at udtale sig. Det gør hr. Marcus Knuth fra Det Konservative Folkeparti. Vær så god. Mange tak, formand, og jeg er rigtig ærgerlig over at stå her i dag. Jeg ved også, det har været en lang dag, så jeg skal prøve at gøre det så kort som jeg kan. Det bliver nok svært at gøre det ultrakort, fordi vi står i den her fuldstændig absurde situation, at udlændingeminister Mattias Tesfaye ikke vil svare Folketingets mest basale spørgsmål i forhold til, hvad det er for nogle ansøgere, vi er ved at tildele dansk statsborgerskab til her om lidt. Ministeren han vil heller ikke oversende ansøgernes sager til indfødsretsudvalget, når det er sådan, vi beder om det. Det er mig bekendt fuldstændig uhørt også fra et historisk perspektiv og et grundlæggende brud på den måde, vi har tildelt dansk statsborgerskab de sidste 170 år. Det er jo vel at mærke Folketinget, ifølge grundloven, der tildeler dansk statsborgerskab og ikke udlændingeministeren. Det har vi bare lidt svært ved her i Folketinget, hvis det er sådan, ministeren ikke vil arbejde med indfødsretsudvalget. Og for at komme med et eksempel, bare lige for at vise, hvor absurd situationen er, jeg har sågar spurgt ministeren, om der er personer på det her lovforslag, som vi skal tredjebehandle lige om lidt, der tidligere har været til fare for Danmarks sikkerhed. Selv det vil ministeren ikke svare på. Derudover så har vi jo altså en rigtig god aftale, synes vi selv, fra april måned, blandt andet med Socialdemokratiet, hvor vi har lavet en ny aftale om statsborgerskab. I den aftale står der klokkeklart, tildeling af dansk statsborgerskab er ikke en ret. Altså, bare fordi man lever op til cirkulæret, så har man ikke ret til statsborgerskab. Men når det er sådan, at ministeren ikke vil oversende en eneste sag til udvalget, jamen så bliver det jo en ret, og dermed bryder Socialdemokratiet med den aftale, de selv har gået med i. I vores aftale står der også, at en ansøger, nu citerer jeg, ikke har begået kriminalitet. Og bare for at, uden at gå i detaljer hensyn til de personer, der er på lovforslaget, så overordnet, der er folk, der har domme for tyveri, domme for hæleri, domme for butikstyveri, det er der rigtig mange af, det er åbenbart blevet populært, domme for ulovligt arbejde, domme for ulovligt ophold, narko, og listen er rigtig, rigtig lang med bøder helt op til over 350.000 kroner. Og det er altså domme under fængselsniveau, men vel at mærke, nogle gange er der op til 5 domme på den samme person. Det synes vi fra konservativ side ikke lever op til ordlyden i vores aftale om, at man, citat, ikke har begået kriminalitet. Alligevel, i et forsøg på arbejde med udvalget og Folketinget, har vi fra vores side sagt, hvis vi i udvalget kan stemme nej til dem, som vi ikke ønsker, skal have dansk statsborgerskab i fortrolighed, så vil vi faktisk gerne stemme grønt til aftalen her eller til lovforslaget her i Folketingssalen. Selv det vil ministeren ikke tillade, fordi han blokerer at få bare en enkelt sag oversendt til indfødsretsudvalget. Derfor vælger vi i dag igen at stemme gult, og det er oprigtigt med et tungt hjerte, fordi langt størstedelen af de mennesker, der er på det her lovforslag, vil vi af hjertet gerne tildele dansk statsborgerskab. Det er folk fra rundt om i verden, der er kommet hertil, taget Danmark til sig, taget vores værdier til sig, ofte også en dansk kæreste eller en dansk ægtefælle. Til jer siger vi klokkeklart, ja, I skal have dansk statsborgerskab. Men så er der jo blandt andet de kriminelle her på lovforslaget, dem jeg nævnte før. De har ikke taget danske værdier til sig. Dem vil vi ikke tildele dansk statsborgerskab. Til dem siger vi nej. Men lige præcis den afstemning, som vi jo enkeltvis gerne ville have haft i indfødsretsudvalget, det blokerer ministeren for, og derfor ser vi desværre ikke andet udvalg end at stemme gult nu her i Folketinget. Så vil jeg lige slutte af med en tak til mine kollegaer i Blå Blok, især Morten, Marie Krarup, Mette Thiesen. Tak for opbakningen i de mange samråd og i forhold til forespørgselsdebat og så videre, som vi har haft med ministeren. Vi partier ser ikke ens på, hvem der skal have dansk statsborgerskab, men det vi blå partier ser ens på, er, at der skal være gennemsigtighed i udvalget. Og det har vi blå partier haft et fantastisk samarbejde om. Så jeg ved, den dag, at der en dag igen kommer et blåt flertal, så vil der rent faktisk være gennemsigtighed i udvalget i forhold til, at ministeren vil svare på de spørgsmål, som indfødsretsudvalget ønsker. Og så vil jeg slutte af med at opfordre ministeren til at gøre det samme til det næste kommende lovforslag om indfødsret i 2022, ved at ændre kurs og rent faktisk begynde at arbejde med udvalget, i stedet for at arbejde mod udvalget. Tak. Tak til ordføreren. Den korrekte tiltale vil have været herre Morten Dahlin, tror jeg. Tak. Tak, der er ikke nogen korte bemærkninger. Men jeg kan se. Der er korte bemærkninger her. Undskyld, de har simpelthen ikke kommet ind på. Der er flere korte bemærkninger. Den første er fra Christian Juhl. Værsgo. Jeg synes nok. Jeg vil bare gerne spørge, hvis Socialdemokraterne bryder sådan en aftale, vil de borgerlige så ikke opsige den, så den bliver fjernet?
Værsgo, ordfører. Ja, det er sådan set et godt spørgsmål, det har vi ikke taget stilling til, men vi har i hvert fald taget stilling til, at vi ikke stemmer grønt til det her lovforslag, eftersom at vi helt grundlæggende bliver blokeret i at få lov til at, at stemme nej i, i udvalget, som mig bekendt. Jeg har talt med ministre helt tilbage fra 80'erne. De siger, at de har aldrig nogensinde hørt om en minister før, der ikke vil arbejde med indfødsretsudvalget. Altså det er Folketinget, der gennem indfødsretsudvalget tildeler dansk statsborgerskab. Men hvis vi ikke kan få de mest basale oplysninger at vide, jamen altså, så bliver vi jo tvunget til at lovgive i blinde. Og alle jer, der stemmer grønt lige om lidt, I kommer jo til at lovgive i blinde, fordi jeres partifæller i indfødsretsudvalget har ikke kunnet få svar på de spørgsmål, som udvalget har stedt. Og det synes jeg bare er en meget, meget trist situation, og i hvert fald en, der ikke er i den ånd, som grundloven er skrevet. Hr. Christian Juhl, en bemærkning til? Nej, for jeg forstår, at det kan de ikke finde ud af i den borgerlige blok, og det må de selv råde med. Næste kort bemærkning er fra hr. Lars Aslan Rasmussen. Hr. Marcus Knuth siger, at der er nogen, man ikke kan få, man gerne vil se. Kan ordføreren ikke bekræfte, at dem, der står på det her lovforslag, har opfyldt samtlige betingelser? Og nu står hr. Marcus Knuth og står tvivl om de skal tages fra. Altså kan ordføreren, som kommer fra et parti, jeg tænker, der både har haft regeringsansvar og gerne vil have det på et tidspunkt, ikke se problemet retssikkerhedsmæssigt i, at man kommer opfylder betingelserne, står på lovforslag, og så skal Markus Knuth så pille nogen ud, som faktisk har opfyldt betingelserne, uanset om man kan være enig eller uenig i reglerne. Værsgo, ordføreren. Altså, med al respekt og uden at gå i detaljer med, hvad der foregår i fortrolighed i udvalget, så har ordførerens eget parti jo selv stemt for og imod mange af de sager, der kommer i udvalget. Men når vi beder om at få for eksempel dem, som er dømt for kriminalitet over, blandt andet fordi vi i den aftale, som Socialdemokratiet selv er gået med til, har skrevet, tildeling af dansk statsborgerskab er ikke en ret med udgangspunkt i, at det er Folketinget, der lovgiver. Når vi ikke kan få de sager at se, når vi ikke engang kan få at vide, om der er nogen, der har været til fare for Danmarks sikkerhed, altså så det er der et klokkeklart brud på den aftale. Og så har jeg da svært ved at sidde og trykke på den grønne knap, når ministeren ikke engang vil sige til mig, om og hvor mange, der tidligere har været til fare for Danmarks sikkerhed. Værsgo, spørgeren. De sager, vi har i udvalget, der snakker vi, og der er noget fortrolighed, og der er også nogle ting, jeg ikke kan sige her, men det er jo nogle dispensationssager. Her snakker vi om folk, som har opfyldt alle betingelser, som står på lovforslag. Var det sådan under den tidligere regering, at der var partier, som bad om at få de her sager væk? Fordi så er det en helt ny procedure, som hr. Marcus Knuth selv har været med til at skrive under på de her regler, og rigtig mange møder med ministeren, og så nu bryder en aftale selv om, at folk Som grundlæggende har deres ret, og som uanset om ordføreren kan lide det eller ej, rent faktisk opfylde betingelserne og står på lovforslag. Værsgo. Men det er jo det helt centrale her. Det er jo hele spørgsmålet, om det er en ret til at få dansk statsborgerskab. Og det er jo det ikke er. Og det er jo sågar det, som Socialdemokratiet er gået med til at skrive i den her indfødsretsaftale. Det er ikke en ret, fordi det er det her Folketing, der lovgiver. Og der er jo ikke to lovforslag, der er ens. Det er jo en liste af ansøgere. Hvis hele listen er dybt kriminel, så kan Folketinget godt sige nej den ene gang. Og hvis det næste lovforslag om et halvt år senere er folk, der opfører sig pænt og har taget Danmark til sig, så kan man sige ja, det tager vi fra lovforslag til lovforslag. Men det kan vi jo ikke, når det er sådan, at ministeren ikke vil svare på vores mest basale spørgsmål. Tak. Næste kort bemærkning er til hr. Sikander Siddig. Værsgo. Tak til formand. Tak til den konservative ordfører. Det er et tilfælde, at det her punkt kommer på dagsordenen, efter vi netop lige har diskuteret demokrati og valgbarhed og uværdighed. Kan ordføreren oprigtigt ikke se problemet i, at man, fordi man vender detaljstyrer helt konkret, så siger man lige til en masse mennesker, der lige nu har knoklet, et vist sted ud af bukserne for at opnå statsborgerskab. Det kan I ikke få, fordi vi vil ind og detaljstyre. Vi vil præcis vide, hvem I er, hvordan I er, og det stiller mig at opfylde alle kravene. Og fordi vi ikke kan det, så må I ikke få et dansk statsborgerskab. Det er i hvert fald det signal, vi sender. Er det ikke problematisk i en retsstat og et retssamfund? Nej, tværtimod. Altså, vi har en grundlov, der siger, at det er Folketinget, der tildeler statsborgerskab ved lov. Og den måde, det foregik, inden der kom tusindvis af mennesker hver halve år, var, at man i indfødsretsudvalget, hvor Grundtvig vel at mærke var den første formand, kaldte folk ind til en samtale, og derefter vurderede, hvem der skulle have dansk statsborgerskab eller ej. Nu er det jo bare blevet sådan et bunkebryllup med tusindvis af mennesker, at vi fra vores side, hos det konservative Folkeparti, i hvert fald som første skridt, sætter fokus på, hvem der har begået alvorlig kriminalitet. Og hvis det er sådan, folk har begået alvorlig kriminalitet, så vil vi da som minimum kunne votere om det i udvalget. Og der er det ironiske her jo,
at der vil vi blå partier sandsynligvis blive stemt ned, fordi der vil være et rødt flertal for, at folk skal have statsborgerskab alligevel. Men selv den proces vil ministeren ikke engang tillade, og det er jo det, der er så dybt udemokratisk her. Værsgo, spørgeren. Bunkebryllup og bunkebryllup, det ved jeg ikke, men det er i hvert fald blevet et udvalg, et sted, hvor at politikere nu siger, at jamen, hvis du er for eksempel fra et muslimsk land, ligesom fru Marie Krarup har sagt i interview, hvis du er fra et muslimsk land, så vil jeg ikke give dig et dansk statsborgerskab. Det er et faktum i hvert fald. Og det bunkebryllup eller ej, det er et faktum er, at i dag er det blevet sådan, at hvis man skal have dansk statsborgerskab, så sidder der politikere derinde og siger, jeg kan ikke lide den baggrund, du har, eller jeg kan ikke lide den religion, du har, og derfor så har jeg egentlig ikke lyst til, at du skal have dansk statsborgerskab. Det er da et problem. Værsgo, ordføreren. Jeg ved helt ærligt ikke, hvad jeg skal svare på det spørgsmål. Altså, vi står i et folketing, hvor vi alle sammen har forskellige synspunkter. Frie Grønne, så vidt jeg ved, de vil tildele dansk statsborgerskab til alle. Alle, der er bare født i Danmark. Det er vi mange, der er uenige i. Fra vores side, fra konservative side, går vi rigtig meget op i, man skal ikke have begået kriminalitet. Man skal tale rigtig godt dansk. Man skal have bestået dansk prøve 3. Man skal have haft et arbejde. Så ja, selvfølgelig har alle partier herinde, der er forskellige synspunkter. Det er der ikke noget udemokratisk i. Tak. Næste kort bemærkning er fra fru Kirsten Normann Andersen. Værsgo. Jamen, tak for det. I virkeligheden, i forlængelse af hr. Lars Aslands spørgsmål, jeg har bare brug for, at ordføreren bekræfter, at de mennesker, der står på det her lovforslag lige nu, de opfylder enten betingelserne i den lovgivning, som er gældende lige nu, eller de er blevet godkendt af det udvalg, som kan give dispensationer. Altså, på helt demokratisk vis. Så det ordføreren beder om, det er, at alle ansøger enkeltvis skal godkendes i Folketinget? Eller kunne det i stedet for give mening, at ordføreren foreslog, at loven ændrede sig, sådan så at man kunne stemme for lovforslaget? Altså påstå, at man skal have indsigt i Folketinget i hver enkelt ansøger. Det er simpelthen langt ude. Så er det i virkeligheden ikke et spørgsmål om, at ordføreren skal bede om at få lavet loven om, hvis man er utilfreds med loven, men rent faktisk så opfylder samtlige, der står på lovforslaget i dag, de betingelser, der gælder i lovgivningen eller udvalgets vedtagelse? Tak. Værsgo. Men det er jo det, der er det helt centrale her. Det er jo ikke et lov, det er jo et cirkulære. Det er et cirkulære, som indikerer, hvem der kan søge, og derefter så er det det her Folketing, der vil lave et lovforslag om, hvem der får det danske statsborgerskab. Og først der er det en lov. Og indtil da, så er det altså det her Folketing gennem Indfødsretsudvalget, der har mulighed for at kigge på de enkelte sager. Og når vi netop laver en aftale, hvor der står, at det ikke er en ret, og at Indfødsretsudvalget, som de har kunnet de sidste 170 år, kan bede ministeren om at sende en sag over. Eller, da det var en blå regering, de røde partier stillede rigtig, rigtig, rigtig mange spørgsmål, og de bliver meget bekendt alle sammen besvaret. Men nu, hvor det er Mattias Tesfaye, der er minister, vi får bare at vide, jamen han ønsker ikke at besvare spørgsmålene, fordi der ligger et nyt cirkulære. Det har mig bekendt aldrig været tilfældet før. Og det er jo det, der er så fuldstændig grotesk ved det her, at Folketinget bliver tvunget til at lovgive, uden at kunne gøre det på et oplyst grundlag. Værsgo, spørgeren. Der er ikke noget nyt i den måde at sagsbehandle på. Der er nogle mennesker, der jævnfører loven, opfylder betingelserne for at blive optaget på det her lovforslag. Og hvis ordføreren er utilfreds med de vilkår, der gælder for at blive optaget på lovforslaget, så må man jo stille et lovændringsforslag, sådan så at loven bliver ændret i forhold til det, hvis det er det, der er gældende. Men de mennesker, der står på det her lovforslag, de opfylder betingelserne, sådan som loven den er i dag, og er i deres fulde ret til, at vi her i Folketinget nu stemmer ja til det her lovforslag. Gør det så ikke gældende? Værsgo. Nej, de er på ingen måde deres fulde ret til at blive tildelt dansk statsborgerskab. Det er noget, vi her i Folketinget bestemmer. Og indtil et flertal har trykket på den grønne knap, så har man ikke ret overhovedet på nogen måde til dansk statsborgerskab. Og hvis et flertal i det her Folketing mener, at der er nogen, der for eksempel, hvilket er tilfældet her, har fået dom på dom, lige under fængselsniveau, ikke fortjener det danske statsborgerskab, så er det ikke deres ret. Der tager ordføreren 100% fejl. Tak til den konservative ordfører. Der er ikke flere kort bemærkninger. Jeg ser, at den radikale ordfører, fru Susan Kronborg, har bedt om ordet, når der lige er blevet sprittet af. Værsgo. Tak for ordet, formand. Først vil jeg lige sige tillykke til alle de kvinder, mænd og børn, som har opfyldt alle de svære krav, og nu er kommet på lovforslaget.
Det fremgår af den nye indfødsretsaftale indgået med Venstre, Konservative og Liberale Alliance, at regeringen forpligter sig med aftalen til i fremtidige lovforslag om indfødsretsmeddelelse på baggrund af ansøgernes statsborgerskab, at anføre ansøgerne i områdegrupperne nordiske lande, andre vestlige lande, MENAP-lande samt Tyrkiet og andre ikke-vestlige lande. Det er et citat. Nærværende lovforslag, som vi skal stemme om her lige om lidt, indeholder således særskilte afsnit med oplysning af statsborgerskabsområder, og bemærk, at Dansk Folkeparti og Nye Borgerlige ikke er med i aftalen. Med aftalen er regeringen og de udlændingepolitiske støttepartier Konservative, Venstre og Liberale Alliance dermed på egen hånd gået ind i Nye Borgerlige og Dansk Folkepartis italesættelse af det fuldtonede hysteri. Det er i disse dage, vi i forløbet taber os selv som retsstat. Radikale Venstre er rystet over indfødsretsaftalens hjemmel til opdeling i muslimske og ikke-muslimske lande. Støttepartiernes holdning, altså VK, LA, DF samt Nye Borgerlige, deres holdning er logisk i forhold til, at flertallet i Folketinget betragter statsborgerskab som en gaveuddeling og ikke ønsker at fastsætte en lov med objektive kriterier, bortset fra visse erklæringsordninger for nordiske statsborgere. Men Radikale tager altså afstand fra det her gavegivningssynspunkt. Radikale mener ikke, at Folketinget kan give afslag til ansøgere, som i øvrigt kan godkendes i henhold til aftale og cirkulære. Radikale Venstre har således til standpunkt, at vi er imod politikerudvalget, hvor der ikke foregår en retlig subsumption. Det gør der så heller ikke i indfødsretskontoret, men det vil jo så være muligt, hvis vi rent faktisk indfører en lov og ikke en aftale. Radikale mener, at det er et problem for vores retssamfund, at vi har et indfødsretsudvalg, hvor politikere stemmer ud fra egne subjektive vurderinger. Så jeg kunne eksempelvis stemme imod alle, der hedder Kurt, eller Karen, eller alle, der kommer fra England, uden at de nogensinde får en begrundelse fra udvalget. Radikale kan ikke advare nok imod behandlingen i indfødsretsudvalget. Tværtimod skal vi derhen, hvor vi får retssikkerhed ved, at når man lever op til kriterierne, så får man dansk statsborgerskab. Vi skal væk fra, at det er politikerne, som efter for godt befindende sidder og siger ja eller nej i et udvalg. Vi ønsker en udvidelse af erklæringsordningerne. Vi ønsker for eksempel, at alle handicapsager udelukkende bliver sagsbehandlet af embedsmænd, sådan at handicapkonventionen bliver fulgt. Vi ønsker, at alle statsløse sager udelukkende bliver sagsbehandlet af embedsmænd, sådan at statsløsekonventionen bliver fulgt. Vi ønsker, at alle sager udelukkende bliver sagsbehandlet af embedsmænd, sådan at der ikke bliver stemt nej til alle, der kommer fra muslimske lande. Men tillykke til dem, som rent faktisk får med dette lovforslag et statsborgerskab, fordi de er godkendt i henhold til aftalen. Helt afslutningsvis skal jeg sige, at der har været to ændringsforslag, som er fremsat af regeringen, og de ændringsforslag har vi ved andenbehandlingen fra radikale side, også SF og Enhedslisten, stemt imod. Den begrundelse, som vi har for at stemme imod ved andenbehandlingen, kan jeg desværre ikke dele med jer, fordi det er fortrolige oplysninger, men jeg kan i hvert fald løfte så meget sløret som at sige, at vi mener ikke, at vi ønsker at medvirke til, at statsløsekonventionen bliver brudt. Og jeg vil også lige rejse flaget for, at der er et kæmpe problem i, at de her ændringsforslag ikke kom til afstemning i Folketinget, i og med, at man kan sige, at hvis de var kommet til afstemning, så ville det også være blevet afsløret, at der rent faktisk er nogen af de partier, som ikke er repræsenteret i indfødsretsudvalget, som så havde været i den situation, at de måtte stemme, uden at kende begrundelsen for, hvorfor de stemte, og hvad de stemte. Tak for ordet. Tak til den radikale ordfører. Der er enkelte korte bemærkninger. Undskyld. Den første er fra fru Pernille Vermund. Værsgo.
Jo tak, men jeg skal bare lige høre det, som ordføreren plæderer for her. Altså, at det er embedsværket og ikke politikerne, der skal vedtage, hvem der skal have statsborgerskab. Det er jo en ændring af grundloven. Altså, ifølge grundloven, der er det os herinde, der vedtager ved lov hvert enkelt statsborgerskab. Så puljer vi dem så i dag, fordi der er så ufattelig mange, som man synes skal have statsborgerskab. Det gør vi ikke i Nye Borgerlige. Men er det virkelig rigtigt, at Radikale Venstre ønsker at ændre grundloven, så det ikke længere er politikere, folkevalgte politikere, men at det er embedsværket, der tildeler statsborgerskab? Værsgo, ordføreren. Mange tak. Det er sådan, hvis man kigger på grundlovens paragraf 44, så siger den, at statsborgerskab kan kun gives ved lov. Parallelt fremgår der i grundlovens paragraf 43, at skat kan kun pålægges ved lov. Det betyder, at de to områder de har samme systematik, fordi at der er samme hensyn bag. Det vil sige, at man har tænkt det sådan, at lige netop de her to områder er problematiske, hvis det er sådan, at man fastlægger et såkaldt frit skøn. Og der kan jeg så oplyse, at der er noget, der hedder en retlig subsumption. Der er noget, der hedder et skøn, og så er der noget, der hedder et frit skøn. Et frit skøn, det vil være, hvis man lægger alle sager ind i et udvalg, lukker døren, og så betyder det så, at når sagerne bliver så behandlet, så vil det ikke være muligt bagefter at få at vide, hvordan at sagerne er blevet afgjort. Og det er det, der er problemet i grundlovens paragraf 44 og 43. Tak. Værsgo, spørgeren. Ja, undskyld, men nu er jeg simpelthen forvirret på et højere plan. Og nej, det er ikke kun fordi, jeg er kvinde og blond. Men prøv at høre her. Hvis man plæderer for, at det er embedsværket, der skal træffe afgørelse om statsborgerskab, så siger man direkte, at man er imod den paragraf i grundloven, som i dag definerer, at det er Folketingets medlemmer, der tildeler statsborgerskab ved lov. Så kan ordføreren ikke bare sådan helt kort svare på, bakker ordførerens parti og ordføreren op om, at det er Folketingets medlemmer, der vedtager statsborgerskab eller tildeler statsborgerskab ved lov? Eller mener ordføreren det, som ordføreren sagde i sin ordførertale, nemlig at det her, det skal ske ved embedsværket? Tak. Værsgo, ordføreren. Ja. Forbuddet mod det frie skøn, det er både på skatteområdet og det er på statsborgerskabsområdet. Og det er nemlig, at man har ikke ønsket, at kongen i sin tid gav statsborgerskab til sine venner og afslog statsborgerskab til sine fjender. Det samme gælder med hensyn til skatteområdet, at kongen ikke måtte pålægge skat til dem, han ikke kunne lide, og give skattefradrag til dem, som han godt kunne lide. Og det betyder så, at på skatteområdet, der laver vi jo rent faktisk lovgivning, hvor man kan vurdere ud fra objektive kriterier, om man er berettiget til et fradrag, eller man er skattepligtig. Man vil jo aldrig nogensinde på skatteområdet gøre det sådan, at man laver en aftale af cirkulære, og så sætter Mærsk, Lego og Grundfos op på et lovforslag. Tak. Der er flere korte bemærkninger. Den første er fra hr. Rasmus Jarlov. Værsgo. Det er selvfølgelig rigtig trist at høre, at Radikale Venstre er imod grundloven, som klart siger, at Folketinget bestemmer, hvem der skal have statsborgerskab i Danmark, og har ret til at afvise dem, som Folketinget ikke mener skal have statsborgerskab i Danmark, fuldstændig som Folketinget ønsker at gøre det. Men anerkender Radikale Venstre, at det sådan, reglerne er, og at Folketinget er i sin gode ret til at stemme nej til hvem som helst, som man måtte ønske at stemme nej til i forhold til at give dem et statsborgerskab? Værsgo, ordfører. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Jeg mener, at grundlovens paragraf 43 og 44 begge forbyder et frit skøn. Og det vil sige, at det, der foregår i udvalget, det er rent faktisk ikke i overensstemmelse med grundloven, hvor man som medlem af udvalget kan sige, at jeg ønsker ikke at give statsborgerskab til dem, der hedder Kurt. Det kunne jeg gøre. Og som et andet medlem af udvalget har rent faktisk gået offentligt med, at det vedkommende så helt frit kan stemme imod alle, som man tror er muslimer. Det er det, der er problemet i det frie skøn. Det er ikke tilladt ifølge grundlovens paragraf 44. Værsgo, spørgeren.
Så vi må forstå på det radikale venstre, at der simpelthen begås et massivt grundlovsbrud her, og har gjort det i 170 år, hvor Folketinget har siddet og stemt om, hvem der skal have et statsborgerskab. Det er jo en virkelig alvorlig sag. Agter de radikale at rejse den sag ved menneskerettighederne, eller et andet sted, eller afholde en folkeafstemning, eller en grundlovsændring, eller kommer der en rigsretssag, eller hvordan har radikale tænkt sig at reagere på det her voldsomme grundlovsbrud, som har fundet sted i så mange år? Værsgo, ordfører. Ja, altså man kan jo sige det sådan, at regeringen har jo sat sig imellem to stole. Så de både prøver at holde fast i, at de ikke vil give sagerne til konservative. Så de har sat sig, regeringen har sat sig imellem den stol, der hedder, at vi laver en rigtig lovgivning og en rigtig sagsbehandling og en rigtig retlig subsumption. Og så samtidig holde de fast i, at vi lader lidt som om, at det er et gavegivningssynspunkt. Alligevel så ønsker regeringen jo ikke at gå hele vejen. De ønsker jo ikke at give sagerne til konservative. Og det er der, de illustrerer meget, meget fint, at der er en misforståelse hos konservative. Næste kort bemærkning er til hr. Morten Messerschmidt. Værsgo. Jeg vil gerne takke ordføreren for den fine indføring, både i den retlige subsumption, i skønsbegrebet og ovenikøbet i de majestætslige prærogativer. Men jeg må sige, at de fine redegørelser besvarer ikke rigtigt det spørgsmål, som fru Vermund stillede. Vi er jo sådan set ikke så interesserede i at høre fru Kronborgs overvejelser om den statsforfatningsretlige historie og skønnets oprindelse osv., men mere det radikale venstres position i forhold til, hvordan der skal tildeles indfødsret. Og det, vi hørte fru Kronborg sige, det var, at det skal tildeles ud fra objektive kriterier. Altså, at det er nogle generelle kriterier, og hvis de er opfyldt af ansøger, så får man automatisk indfødsret. Det er sådan, det må forstås. Og derfor må vi jo gentage det spørgsmål, som fru Vermund stillede. Ønsker det radikale venstre en ændring af grundloven, således at det altså ikke længere er et frit skøn eller en fri afgørelse i Folketinget, men objektive kriterier, hvor Folketinget ikke kan gøre fra eller til i forhold til tildeling af indfødsret? Værsgo. Jamen, det er jo et meget, meget interessant spørgsmål, som egentlig ikke rigtig har så meget med sagen at gøre, fordi at grundlovens paragraf 43 og 44 er fuldstændig ens. Og det er jo heller ikke sådan, at hr. Messerschmidt mener, at grundlovens paragraf 43 skal ændres. Altså, det har hr. Messerschmidt vel ingen plan om. Værsgo, spørger. Opgøre, hvor mange gange man kan få det samme spørgsmål uden at svare på det. Jeg kan sige, jeg har allerede fået svaret fra ordførerens sidekammerat her. Jeg kan også løfte sløret for, jeg tror nok, at svaret det er ja. Det kunne være, det gør det lettere så for ordføreren at svare, når jeg nu for 6. eller 8. gang stiller spørgsmålet. Altså betyder det, at det radikale venstre ønsker at sætte den grundlovshævdede ret for Folketinget til at tildele indfødsret til udlændinge ud af kraft, således at det er en embedsmand, som ordføreren sagde før, en retlig subsumption, altså nogle objektive kriterier. Hvis man opfylder dem, så er Folketingets holdning ligegyldig. Er det det radikale venstres position? Værsgo, ordføreren. Ja, altså der er stillet rigtig, rigtig mange spørgsmål, som jeg virkelig gerne vil svare på. Det, jeg kan sige, det er, at der er ingen forskel på den måde, som 43 og 44 skal forstås på. Som det er nu, så er der en aftale med objektive kriterier. Det vi ønsker, det er en lov i stedet for. Samtidig så siger regeringen, jamen vi har en aftale. I aftalen er det objektive kriterier, imens at konservative og venstre måske også siger, jamen det her det er gavegivning, det er lige meget med kriterierne. Tak. Den næste spørger er hr. Sikandar Siddique. Værsgo. Tak til ordføreren for et godt indlæg. Og jeg vil sige, jeg kendte ikke til den argumentation, som ordføreren lige kom med, og jeg synes, det er værd at kigge på, om det i virkeligheden er, om der er et eller andet, vi kan gøre anderledes. Det er et problem, at der er et politisk udvalg, som siger, jamen vi kan ikke lide de her bestemte mennesker, der på deres baggrund. Så vi vil ikke give dem et dansk statsborgerskab. Det er et kæmpe problem. Faktisk så stort et problem, at det burde få Folketinget op af stolen og sige, hvad i alverden diskriminerer vi på baggrund af folks religion og hudfarve osv. At det er et kæmpe problem. Så jeg vil bare lige stemme ind og så sige, hvis den her praksis kræver en grundlovsændring,
så vil Frie Grønne gerne den grundlovsændring. Ligesom vi gerne vil give naturen rettigheder, det kræver også en grundlovsændring. Naturen rettigheder i grundloven. Ligesom vi ønsker en forfatningsdomstol, det kræver også en grundlovsændring. Så jeg vil bare gerne sige tak for et godt indlæg. Værsgo, ordføreren. Ja, mange tak, hr. Sikandar Siddique. Og jeg kan jo også tilføje til den her meget interessante diskussion, at vi drøftede jo også på et tidspunkt, om det var Klistrup, som rent faktisk havde fundet på, at sagerne skulle i indfødsretsudvalget. Og i hvert fald så tænker jeg, at vi kan sagtens tage, altså der skal jo ryddes rigtig, rigtig meget op på det her område. Men vi kan i hvert fald begynde med at tage alle sagerne ud af indfødsretsudvalget, sådan så at folk ikke kan stemme nej til Karen og Kurt, men at sagerne bliver behandlet efter objektive kriterier. Så jeg tænker i hvert fald, altså lad os lave det om, som Glistrup han kom og rydde rundt i herinde. Det er vist på tide, tror jeg. Tak. Værsgo, spørgeren. Ja, fordi jeg synes også, det er ærligt talt lidt sigende, at de selvsamme partier, som ved sidste sag argumenterede for, at man ikke kunne gøre folk uværdige, og man ikke kunne stemme, går ind for en praksis, hvor man hver evig eneste gang, der er nogen, der skal på den her indfødsrets, hvad hedder det, lov, så sidder man der og siger, jamen, han må ikke, hun må ikke. Det vil sige, det er i den grad noget hykleri. Ja, mange tak for kommentaren. Det er jeg så enig i. Så vi bliver simpelthen nødt til her at se i øjnene, at vi har en kæmpe rodebutik. Altså, vi står herover og vi siger, at vi vil have en lov, hvor det er op til kriterier. Midt i er der regeringen, som siger, at vi fastholder, at der er en aftale med objektive kriterier. Og så har vi højrefløjen, som vil have fri leg på spillepladen. Det er lige meget, hvad man lægger vægt på. Kurt eller Karen, man kan lægge vægt på navne, man kan lægge vægt på religion, man kan lægge vægt på, hvilke lande folk kommer fra. Tak. Næste kort bemærkning er til hr. Marcus Knuth. Jamen, tak. Jeg havde egentlig ikke tænkt mig at tage ordet igen, for ikke at trække det her i langdrag, men når jeg hører ordføreren siger, at det er imod grundloven, den måde, vi lovgiver om statsborgerskab, det er jo helt væk fra al logik. Altså, grundloven siger, at det er os i Folketinget, der skal lovgive om, hvem der får dansk statsborgerskab. Og der er vi altså kun bundet af vores egen overbevisning. Så pludselig at fjerne det fra Folketingssalen og gøre det til en eller anden ret, det vil jo netop stride imod selveste grundlovens ånd. Så kan ordføreren ikke lige forklare mig, hvordan den proces, vi har haft siden 1849, hvor indfødsretsudvalget først begyndte at tildele lov, blandt andet ved, at man tog en samtale med de personer, der ønskede dansk statsborgerskab, hvordan det kan være imod grundloven? Vær så god. Mange tak. Jamen, det er en meget, meget interessant diskussion, også i og med, at hr. Marcus Knuth jo rent faktisk accepterer, at der er en aftale med objektive kriterier. Så det er jo også lidt af en indrømmelse fra hr. Marcus Knuths side, i og med, at man fra konservative side ønsker at lave interview med den enkelte ansøger. Oven i det, så vil jeg også gerne tilføje, at vi har jo lovregulering. Vi har jo erklæringsordninger for forskellige persongrupper. Så selvfølgelig kan det lade sig gøre at lave en lovgivning på statsborgerskabsområdet. Værsgo, hr. Marcus Knuth. Ja, vi synes, det er sund fornuft, at man tager en snak med folk, inden de skal have dansk statsborgerskab. Lige så vel som det er sund fornuft at tage en snak med folk, når de er til session for at komme i militæret, eller for at have søge et helt almindeligt arbejde. Altså, hvorfor må man ikke gøre det, når man søger dansk statsborgerskab? Altså, det er jo netop den sunde fornuft, vi mangler i det her. Og den her aftale, har vi jo sagt igen og igen, den er ikke perfekt. Der vil altid være gråzoner. For eksempel, hvis en person har fået 5, 10, 15 domme for alt fra narko til tyveri, der går lige under fængselsniveau, så kan de jo godt få statsborgerskab i dag. Hvorfor er det, at ordføreren ikke vil lade os i Folketinget kunne have en subjektiv holdning til det? Værsgo. Jamen, det vil jo simpelthen betyde, at man, hvis man tog den fulde konsekvens af den holdning, så kunne man jo stemme imod alle, som var muslimer. Og det vil også betyde, at man kunne sige, at jamen, så må vi jo helt parallelt, at det er totalt
enslydende paragrafer i grundloven 44 og 43, så vil man jo også kunne sige, at vi vil kun give skattefradrag til dem, som vi har inde til interviewsamtaler med, og så kan det godt være, at vi kan lide dem, og hvis vi ikke kan lide dem, så får de ikke noget fradrag. Næste kort bemærkning er fra hr. Henrik Dahl. Hr. Rasmus Jarlov spurgte for lidt siden, om det kunne være rigtigt, at siden 1849, så har alle de rigsdage og alle de folketing, der har været indkaldt, de har taget fejl af den her bestemmelse i grundloven. Og jeg synes ikke rigtigt, at ordføreren svarer på det. Så lad mig prøve at spørge det samme spørgsmål på en lidt mere pædagogisk måde. Altså, hvis man kommer ned på en motorvej, og den er fyldt med spøgelsesbilister, kunne der så være en anden forklaring? Værsgo. Ja, det er jo meget, meget interessant. Jeg kan høre, at hr. Henrik Dahl ikke har været med til den høring, det var i Folketinget i 2017, hvor at de tanker, jeg gør mig, også er blevet forfægtet af en professor, Jens Vedsted Hansen. Så det kan godt være, at alle andre er spøgelsesbilister, men om ikke andet, så er vi jo så i hvert fald to. Og jeg kan også nævne, at en tidligere professor ved Institut for Menneskerettigheder er inde på noget af det samme, så er vi tre. Og oven i det, så kan jeg jo så også tilføje, at vi har jo så rent faktisk, selvom at Henrik Dahl ikke helt vil indrømme det, så har vi jo rent faktisk lovgivning på det her område. Vi har jo erklæringsordningerne. Så hvordan passer de så ind i hr. Henrik Dahls verdensbillede? Det vil jeg gerne vide. Tak. Hr. Henrik Dahl, værsgo. Men altså, jeg skal bare forstå det rigtigt. Altså, alle rigsdage og folketing, der har været valgt siden 1849, er spøgelsesbilister. Og ordføreren kører den rigtige vej. Mange tak. Jamen, jeg vil gerne høre, så hvordan det er, at hr. Henrik Dahl forklarer, at vi har erklæringsordninger. Fordi det må jo så ifølge hr. Henrik Dahls måde at køre på, så må det jo betyde, at det er i strid med grundloven. Tak. Næste kort bemærkning kommer fra fru Marie Krave. Værsgo. Ja, jeg vil egentlig spørge ordføreren, hvad det er, hun har imod folk, der hedder Kurt. Men den vil jeg så alligevel droppe, fordi vi har faktisk diskuteret de her ting rigtig meget i indfødsretsudvalget. Og så vil jeg i stedet for komme med en kommentar om, at jeg synes, det er utroligt godt, at det kun er det radikale Venstre og de grønne, som ønsker at ændre denne her ordning grundlæggende. Fordi det er en utrolig god ordning, og det er en utrolig ansvarlig ordning, at vi skal tage stilling til hver enkelt ansøger om statsborgerskab. Og den burde udvides, og vi burde få mere information om de enkelte ansøger. Det giver åbenhed om, hvem der søger og hvad de kan, og det giver åbenhed om, hvad vi mener. Og det kan, hvis så længe der er nogle fornuftige flertal i Folketinget, sikre, at den danske nation ikke bliver overrendt og ødelagt, sådan som tilfældet jo ville være, hvis radikale Venstre kunne få sin holdning igennem, fordi så alle, hele Afrika, ville have ret til at få deres statsborgerskab. Ja, mange tak for spørgsmålet. Jamen, det er jo rigtig, rigtig interessant, og man kan også se, hvordan at den måde, vi agerer på omkring statsborgerskab, at det giver nogle kæmpe udfordringer, fordi at der er ikke nogen logik. Når man sætter tingene på spidsen, som jeg egentlig er meget, meget glad for, at både DF og Konservative gør, jamen så er der jo ingen tvivl om, at når vi laver en aftaleregulering og siger, at det er ikke objektive kriterier, at statsborgerskab er en gave, så bliver man også bare nødt til helt logisk set og give både DF og Konservative ret i, at så burde regeringen jo rent faktisk give både DF og Konservative alle sagerne i hånden, så de kan sidde og læse dem igennem. Og Konservative og DF burde også have ret til at tage alle dem, som er godkendt og står på lovforslaget. Vi burde med den logik, som det bliver lagt på dagen her, så burde vi jo så kunne tage alle de godkendte ansøgere af lovforslaget igen. Tak. Værsgo, fru Marie Krarup. Det er lige præcis den ordning, som Dansk Folkeparti hele tiden har ønsket, at vi lige præcis skal tage stilling til hver enkelt person særskilt og få mange flere oplysninger om hver enkelt person.
Til gengæld skal der være meget færre, der får statsborgerskab. Og det skal aldrig nogensinde være en rettighed. For vi kan ikke have, at hele Afrika og hele Asien har ret til at komme til Danmark på de radikales betingelser. Så kan vi lige så godt ophæve nationen Danmark med det første. Det har de radikale forsøgt. Der er blevet ført en politik, som er gået i den retning. Det er gudskelov ved at blive stoppet. Værsgo, ordføreren. Ja, mange tak for spørgsmålet. Ja. Altså, radikale har jo et meget beskedent krav, at vi i stedet for den her aftale med de objektive kriterier, og det må alle i den her sag jo indrømme, at der er, selvom der er mange, der plæderer for, at det er grundlovsstridigt. Så det eneste radikale plæderer for, det er, at i stedet for en aftale med objektive kriterier, så får vi en lovgivning med objektive kriterier, fordi dermed så opnår vi at kunne lave en retlig subsumption i indfødsretskontoret. Næste kort bemærkning er til hr. Hans Christian Skibby. Værsgo. Ja, tak. Jamen, normalt deltager jeg ikke i de her debatter, men jeg har en bror, der hedder Kurt. Og jeg skulle hilse fra ham. Han føler sig noget trådt på i den her sag. Og så synes jeg, at måske ordføreren skal holde fast i Karen i stedet for. Men det lader jeg op til de radikale venstre. Men jeg noterer mig bare, at ordføreren flere gange har nævnt, at hele den her situation omkring de her ansøgninger om dansk statsborgerskab, at det oplever de radikale som en rodebutik. Og jeg noterer mig også, at ordføreren sagde, at alle sager skulle ud af indfødsretsudvalget. Og så vil jeg bare gerne spørge, hvor er det, at ordfører mener, at de skal hen? Skal de over i Trafikstyrelsen, eller Skattestyrelsen, eller skal de over i Folketingets Miljøudvalg, eller hvad har man tænkt sig? Fordi hvis ikke der er nogen opgave tilbage i indfødsretsudvalget, så skal det jo nedlægges. Og hvad har de radikale så tænkt sig, at vi skal gøre med de her mange håbefulde, som ønsker at få dansk statsborgerskab? Værsgo, ordføreren. Ja, mange tak for et rigtig, rigtig relevant spørgsmål. Det er nemlig sådan, at når vi har en aftale, og vi ikke har en lov, så kan man ikke lave en retlig subsumption i indfødsretskontoret, som ligger i ministeriet. Og det betyder simpelthen, at man kan kun, hvis vi skal sige opfylde krav om danskprøve 3, så kan man ikke lave en retlig subsumption, hvor man sidestiller uddannelser med danskprøve 3, andet end hvis det står på en liste. Det er et kæmpe problem. Og det betyder så, at man sparker en masse sager ind i udvalget, hvor man så kan sidde og vurdere sagerne. Og som I ved, at så stemmer jeg imod alle, som hedder Kurt. Og der er nogle andre medlemmer, som stemmer imod dem, der er muslimer. Så det her med, om ens uddannelse skal sidestilles med dansk prøve 3, det ender med at blive sådan lidt ligegyldigt. Og det er jo der, problemet ligger. Værsgo, Hans Christian Skibby. Jamen altså, efter vores optik, så ligger problemet måske i, at det radikale venstre tilsyneladende ønsker at ændre i forhold til grundlovens præmisser om, at det er en lovbehandling, der skal til. Jeg kan forstå på ordføreren, som efter lange, lange tovtrækkerier, trods alt kom frem til konklusionen om, at det radikale venstre jo så åbenbart ønsker, at man vil gøre det her til et embedsvælde, hvor det er ansatte embedsmænd, der skal sidde og vurdere, frem for at det skal være folkevalgte, som skal lovmæssigt behandle, hvorvidt om folk skal opnå dansk indfødsret eller ej. Det synes jeg måske bare, at ordføreren skulle holde fast i, frem for at gøre det hele til en stor debat om professor 1 og 2 og 3. Værsgo, ordføreren. Ja, mange tak. Ja, men altså, jeg kan forstå på hr. Skibby, at han synes, det er rigtig, rigtig fint og i sin orden, at der sidder en samling af søde og rare kolleger til hr. Skibby, mig inklusiv. Og at hr. Skibby synes, det er rigtig, rigtig fint, at vi sidder i et udvalg og siger ja og nej til forskellige ansøgere. Og hr. Skibby er egentlig bekymret for, hvad der foregår i udvalget. Han synes egentlig også, det er rigtig, rigtig fint, at vi lægger vægt på helt tilfældige kriterier. Tak. Næste kort bemærkning er hr. Torsten Gejl fra Alternativet. Værsgo. Tak. Tak for en veloplagt tale og en god forberedelse. Jeg tager bare lige ordet, fordi at fru Marie Karup fik det til at lyde som om, at det kun er de radikale og de frie grønne, der går ind for en lov om mere objektive krav. Jeg vil da lige støtte og sige, at det gør vi i sandhed også i Alternativet. Og nu tør jeg ikke udtale mig fra Enhedslisten, men sidste gang jeg spurgte dem, lød det også som om, at de også gik ind for det. Så det var bare min kommentar. Tak. Værsgo.
Ja, mange tak, Thorsten. Mange tak, hr. Thorsten Geil. Og det er jo bare rigtig, rigtig glad for at høre, at man også i Alternativet rigtig, rigtig gerne vil have en lovregulering, sådan så der kan komme objektive kriterier, og at man ikke forlader sig på, at politikere simpelthen bare lægger vægt på kort, karen, muslimer, ikke-muslimer og hvad vi ellers skal finde på. Og jeg tror også, selvom regeringen ikke vil indrømme, så tror jeg også, at de er rigtig glade for deres objektive kriterier, selvom det er en aftale. Tak til den lokale ordfører. Der er ikke flere kort bemærkninger. Den næste, der har bedt om ordet, er udlændinge- og integrationsministeren. Men vi skal først lige igennem en... Værsgo til ministeren. Tak. Vi har alle sammen i vores skuffe, nedenunder vores bord, en fin lille bog, Danmarks Riges Grundlov, og man kan slå op på side 23, og i den står der i paragraf 44, ingen udlænding kan få indfødsret uden ved lov. Det betyder, at det er den her folketingssal, der afgør, hvem der skal have til det danske statsborgerskab. Det kan man være enig i eller uenig i, men det er nu engang sådan, det forholder sig. Så er der henvist til Grundtvig og historien. Og det er jo også rigtigt, at hvis man går tilbage i historien, så kan man se, at man her i Folketinget faktisk havde en individuel sagsbehandling af hver enkelt udlænding, der søgte dansk statsborgerskab. Fordi det var så få. Der var nogle år, hvor det var 10-15 udlændinge, der fik statsborgerskab. Sidste år, der meddelte Folketinget her statsborgerskab til næsten 5.000 udlændinge. Det er jo fordi, der er sket noget fra Grundtvigs tid, ja faktisk bare indtil for ganske få årtier siden, og så indtil nu. Nemlig det indlysende forhold, at Danmark har modtaget flere 100.000 indvandrere på ganske få årtier. Igen, det kan man være enig i eller uenig i, men de mennesker opholder sig nu i vores land, og vi har i øvrigt en udlændingelov i dag, der tildeler 10.000 vis af opholdstilladelser til udlændinge hver evig eneste år. I år har vi tildelt mere end 10.000 opholdstilladelser til udenlandske arbejdskraft, der kommer hertil på vores erhvervsordninger. De har ægtefæller med, nogle gange har de børn med. Vi har tildelt opholdstilladelser til tusindvis af studerende, der kommer til vores land, til flere tusind familiesammenførte. Vi er et land, der skriver 10.000 vis af opholdstilladelser hver evig eneste år. Så der er nogle mennesker, der kommer til vores land, og der er også masser af danskere, der udvandrer fra vores land, som flytter til London, til Paris, til New York, til Australien, til Kina, til andre steder. Det er nu engang sådan, vores verden er skruet sammen. Og vi skal som parlament, som folketing, forholde os til, at masser af de mennesker, der indvandrer til vores land, og som udgør nul integrationsproblemer, som er en kæmpe økonomisk saltvandsindsprøjtning, som kommer hertil for at styrke dansk erhvervsliv, fordi de har forelsket sig en dansker. Nogle af de mennesker har faktisk lyst til at blive boende i vores land. De har måske taget en uddannelse i Danmark, de har selv betalt den på vores universiteter, de har ikke fået en krone i SU, de har fundet et arbejde bagefter. De vil gerne blive boende i vores land. Vi skal forholde os til, at de gerne vil blive boende. Nogle af dem får permanent opholdstilladelse, og har efter et stykke tid taget vores land så meget til sig, at de også har lyst til at søge statsborgerskab i vores land. Efter hvilke betingelser skal de kunne få det statsborgerskab? Ja, vi kan jo pege i vores lille bog på paragraf 44 og sige, I må indsende en ansøgning, og så vil vi være 179 mennesker, der 5.000 gange om året tager stilling til hver enkelt ansøgning. Det kan man jo godt gøre. Der er dels nogle bureaukratiske, administrative, praktiske problemer med det. Det tror jeg er indlysende for os alle sammen. Men jeg synes også, der er nogle politiske problemer. Jeg synes, det bør være sådan, at de udlændinge, der bor her i landet, de skal kunne gå ind på en hjemmeside, og så skal de kunne læse nogle betingelser og vide, at hvis de lever op til de betingelser, så er der på forhånd et flertal af Folketinget, der har sagt, så trykker vi på den grønne knap, når lovforslag om indfødsretsmeddelelse skal tredjebehandles. Det mener jeg, de skal kunne vide. Og det er jo grundlaget for, at vi har forhandlet et cirkulære, et flertal af Folketingets partier, eller i hvert fald en række partier, der udgør et flertal af Folketinget. Og i det cirkulære har vi beskrevet, hvilke betingelser man skal leve op til. Alle de mennesker, der står på det her lovforslag, de lever op til de betingelser. Ellers så har de fået deres sag individuelt behandlet i indfødsretsudvalget og fået meddelt dispensation. Den her debat, den rejser for mig
to væsentlige spørgsmål. Det ene, det er, er det virkelig sådan, at Det Konservative Folkeparti mener, at selvom folk lever op til de betingelser, så skal der ovenpå det være en politisk behandling i indfødsretsudvalget, hvor man med en lukket dør skal kunne tage folk af det her lovforslag? Er det virkelig Det Konservative Folkepartis synspunkt? Uden en begrundelse, uden almindelige forvaltningsretlige principper, som ikke gælder på det her område på grund af den her grundlovsbestemmelse, skal det så være sådan, at de udlændinge, der lever i vores land, de skal ikke kunne slå op på en hjemmeside og vide, at hvis jeg lever op til de betingelser, så kan jeg få statsborgerskab. Det synes jeg er et uholdbart politisk standpunkt, og det ærger mig, at Det Konservative Folkeparti tilsyneladende har indtaget det standpunkt. Det andet, jeg vil sige, det er, at vi har indgået en aftale. Regeringen, Venstre, Konservative og Liberal Alliance. Vi har jo indgået den aftale med det formål, at vi ved, at de mandater, der står bag den aftale, de så også stemmer lovforslaget igennem. Det får så ikke nogen realpolitisk betydning, for der er alligevel et stort flertal, der kommer til, håber jeg lige om lidt, at stemme ja til det her lovforslag. Men hvorfor har vi egentlig forhandlet med Det Konservative Folkeparti? Vi har jo givet og taget alle sammen. Hvorfor har vi forhandlet med Det Konservative Folkeparti, hvis de bagefter ikke har tænkt sig at stemme det lovforslag igennem, som er en direkte udmøntning af den aftale? Det rejser nogle parlamentariske spørgsmål, som jeg vil bede en konservativ folketingsgruppe om at overveje grundigt her hen over julen. For jeg nu vil ikke stå her og ødelægge julefreden, men jeg mener faktisk, det rejser nogle spørgsmål. Så med de ord vil jeg virkelig appellere til, at vi kan diskutere, hvor strenge reglerne skal være. Socialdemokratiet er tilhængere, regeringen er tilhængere af stramme regler, men det bør være sådan i vores land, at når vi har aftalt de regler, og folk søger, og de lever op til det, så skal de også vide sig sikre på, at så får de faktisk også meddelt statsborgerskab. Men den ene lille undtagelse, at en gang imellem får vi en besked fra politiets efterretningstjeneste, som nævner nogle bestemte navne i fortrolighed til indfødsretsudvalget, og hvor vi har et flertal, en tradition for, at så kan de navne risikere at blive pillet af. Det er den lille undtagelse. Men ellers er det sådan, at vi under normale omstændigheder, så får man statsborgerskab, hvis man lever op til betingelserne. Og jeg vil kraftigt opfordre til, at Folketinget ikke bevæger sig væk fra det, som har været kutyme i så mange år her i salen. Tak til ministeren. Det gav anledning til tre korte bemærkninger. Den første fra hr. Marcus Knuth. Værsgo. Helt ærlig, minister. Vi har indgået en aftale, hvor der står ordret tildeling af dansk statsborgerskab er ikke en ret. Og så står ministeren og siger, at vi konservative er helt skæve på den, når det er sådan, at vi synes, at indfødsretsudvalget også skal have indflydelse for, hvem der får dansk statsborgerskab. Fordi selvfølgelig er det da relevant for Folketinget at vide, om der er nogen, der har været til fare for landets sikkerhed. Selvfølgelig er det relevant for Folketinget at vide, om der er nogen, der har begået 5, 10, 15 lovbrud lige under fængselsdommen, og dermed godt kan få dansk statsborgerskab. Selvfølgelig er det der relevant for Folketinget at vide, inden vi trykker på den grønne knap. Vi kan godt gøre, som ministeren siger, at afskaffe indfødsretsudvalget, og så bare gøre det til en administrativ proces. Hvis man lever op til cirkulæret, så er man nødt til at ændre cirkulæret til en lov. Hvis man lever op til det, jamen så har man ret til dansk statsborgerskab. Men så er det jo netop, at der er rigtig mange kriminelle, rigtig mange, som det her Folketing ikke ønsker, skal have dansk statsborgerskab, som så vil få det. Men jo, så vil hr. Sikander Siddig og Susan Kronborg, de vil juble, men er det virkelig den retning, at ministeren vil gå, at det ikke længere er Folketinget, der lovgiver, men det lige pludselig bare bliver en ret? Fordi så er den aftale, ministeren har gået med til, i hvert fald noget, som ministeren ikke skulle have gået med til. Værsgo, ministeren. Men det er ikke en ret for statsborgerskab. Det er jo en direkte følge af paragraf 44 i grundloven. Det er ikke en ret. Man kan ikke støtte ret på de betingelser, der står i cirkulæret. Det betyder, at man kan ikke gå ned i byretten og sige, jeg lever op til betingelserne, jeg vil have dansk statsborgerskab. For ligegyldigt hvad byretten siger, så er det her i Folketingssalen, at den beslutning bliver truffet. Det giver jeg, hr. Marcus Knuth, fuldstændig ret i. Men netop fordi det ikke er en ret, så forhandler vi jo en politisk aftale, der bliver udmøntet i et cirkulære. Det er en politisk tilkendegivelse fra et flertal af Folketinget om, at hvis du lever op til de her betingelser, så kan du forvente for dansk statsborgerskab. Og det er den politiske tilkendegivelse, det Konservative Folkeparti nu løber fra. Det synes jeg er parlamentarisk uholdbart, og det er politisk uholdbart, fordi hvad er det så for en måde, vi ønsker at tildele statsborgerskab på i fremtiden, hvis der oven på de almindelige objektive betingelser også skal træffes en politisk vurdering i Folketingets indfødsretsudvalg af, at man bagefter kan sige, hov, her er en person, som godt nok lever op til alle betingelserne, men vi har hørt, at han er en skidtkarl, og derfor piller vi ham af. Det synes jeg er uholdbart politisk. Der er ikke noget juridisk til hinder for, at det konservative kan forfølge det standpunkt, men politisk synes jeg, det er uholdbart. Værsgo, hr. Marcus Knuth.
Men det er jo netop derfor, grundloven er udmøntet, som den er, at vi netop har muligheden for her i Folketinget at sige, ham der, han er en skidtkarl, ham ønsker vi ikke at tildele statsborgerskab. Og virkeligheden er, den debat, vi ønsker, og de afstemninger, vi ønsker at have i indfødsretsudvalget, dem kunne vi med rette tage her i Folketingssalen. Men vi ønsker ikke, uagtet om det er Kurt fra Hamburg eller Mohammed fra Somalia, at have en debat i offentlighed her om, hvor meget gæld han har, hvor meget kriminalitet han har begået. Den debat ønsker vi at kunne have i indfødsretsudvalget, men det kan vi jo ikke, når ministeren nægter at oversende så meget som en eneste sag. Og så er det, ministeren tvinger Folketinget til at lovgive i blinde, og det er det, vi er så meget imod. Værsgo, ministeren. Vi har lavet en udmærket aftale, hvor i der står, at hvis man har en bestemt type gæld til det offentlige, så kan man ikke blive meddelt statsborgerskab, før man har afviklet den gæld. Et indlysende rigtigt fornuftigt standpunkt. Så er der andre typer af gæld, eller lave gældsposter, som ikke betyder, at man bliver udelukket fra statsborgerskab. Det, som hr. Marcus Knuth har spurgt mig om, det er, kan jeg få oplyst alle gældsposter, som de her personer har? Og jeg har meddelt nej. Fordi vi har ikke indhentet de informationer fra de personer, for det er ikke relevant for sagsbehandling. Og vi har ikke tænkt os at indhente de informationer, fordi det ikke er relevant for at kunne leve op til cirkulæret. Og hvis hr. Marcus Knuth eller det konservative Folkeparti mener, at man overhovedet ikke må skylde en 50-årig i gæld til det offentlige, uanset hvilken type af gældspost, så er det jo i forbindelse med aftalen, at det skal aftales. Det skal jo ikke være en omkamp bagefter, tak, hvor man lægger ovenpå, tak, de objektive betingelser, der er aftalt. Tak. Næste bemærkning er fra fru Maja Mercado. Værsgo. Jeg har lige været dybt ind en gang. Konservative er jo fuldstændig, hvor det er, vi hele tiden har været. Og det her, det er jo en sag, som jo både har kaldt på samråd og også forespørgselsdebatter. Og jeg mener bare lige om, at ordet minister betyder tjener eller undergiven. Og det er vel ikke for meget for langt, at når der er, man stiller en række spørgsmål og gerne vil indhente ekstra informationer, altså får man de ekstra informationer, så jeg må bare spørge, hvorfor at ministeren ikke ønsker at udlevere de informationer, som der bliver efterspurgt i Indfødsretsudvalget. Værsgo, ministeren. Alle spørgsmål bliver selvfølgelig besvaret, men det er ikke sikkert, at svaret er det, man ønsker. Og hvis man for eksempel ønsker at vide, om en person har en gældspost til det offentlige, der ikke har været relevant for sagsbehandlingen af, hvorvidt personen skal på det her lovforslag, så er det jo ikke sådan, at vi skriver til folk igen. Skylder du i øvrigt nogle ekstra penge til det offentlige, som ikke er relevant for, hvorvidt du lever op til de objektive betingelser, men som er relevant for at svare et udvalgsspørgsmål fra Folketinget. Og det synes jeg er helt almindelig rimelighed og ordentlighed. Og det betyder også, at når for eksempel det konservative Folkeparti har bedt om, at hundredvis, hvis ikke tusindvis af sager for alle ansøgere uden for EU skal oversendes til Folketingets indfødsretsudvalg, så man kan sidde med alle sagerne og sige, nej, du er ikke, eller du er godt, så har jeg sagt, nej, det er ikke i forlængelse af den politiske aftale, der er indgået. Så, værsgo. Jo, tak, men til det må jeg bare sige, at det er jo en helt ny praksis, og en helt ny måde at arbejde på. Fordi mig bekendt, så er tidligere ministre, når de har fået spørgsmål, så har de jo svaret. Og derfor så virker det helt mærkværdigt, at når man i en indfødsretsaftale, hvor det er, at man skal altså drøfter de her ansøgninger i udvalget, at når man så stiller ekstra spørgsmål, så kan man ikke engang få svar. Så jeg vil bare sige, at det gør jo i hvert fald, at konservative, at vi jo i hvert fald stemmer gult til det her, fordi vi jo ikke er overbeviste om, at alle dem, som er på det her lovforslag, de sådan set fortjener at få det statsborgerskab. Så, værsgo. Der er ikke spørgsmål, der er besvaret tidligere ministre, som jeg ikke vil besvare. Men der stilles nogle nye typer af spørgsmål, der rejser nogle mere principielle overvejelser omkring, hvordan vi tildeler statsborgerskab. Det er derfor, vi har forespørgselsdebatter, samråd og debatter ved både første, anden og tredje behandling af det her lovforslag. Men når vi har haft en politisk forhandling, der for eksempel siger, at hvis du har fået en bødestraf ned i byretten, og du udstår en karensperiode, så kan man bagefter komme på lovforslaget om meddelelse af indfødsret. Så synes jeg, det er uholdbart, hvis der er et parti, der er med i den aftale, der siger, at det er meget muligt, at vi har aftalt det, men vi ønsker stadigvæk at få at vide, ikke alene om de har begået den lovovertrædelse, fordi de oplysninger er sendt over, men vi ønsker også bagefter at pille dem af lovforslaget. Der synes jeg, det er forkert. Tak. Næste kort bemærkning er fra hr. Rasmus Jarlov. Det er meget overraskende, at ministeren simpelthen nægter at sende de sager, som medlemmer af indfødsretsudvalget beder om at få oversendt. Det er jo indfødsretsudvalget, som behandler ansøgningerne om statsborgerskab, og når de beder om at få oversendt detaljerne i de sager, som de skal behandle, så kan de simpelthen ikke få dem. Jeg vil simpelthen nødt til at spørge, hvad er det for en ret, ministeren mener at have til at nægte folketingsmedlemmer den information, som de skal bruge til deres lovgivning?
Altså, hvilken bestemmelse støtter ministeren sig til, når man simpelthen blankt nægter at udlevere den information, som Folketinget beder om? Tak. Værsgo, ministeren. Indfødsretsudvalget har i mange, mange år fungeret på en måde, hvor at man har et cirkulære, som betyder, at de mennesker, der lever op til betingelserne, de får deres navn på et lovforslag. Men fordi der ikke kan foretages et skøn på grund af den grundlovsbestemmelse, vi har i paragraf 44 i ministeriet, så skal det skøn foretages et andet sted. Det bliver foretaget i Folketingets indfødsretsudvalg. Så det, man foretager sig i udvalget, det er at give dispensation for de objektive betingelser. Så det er at putte ekstra folk på lovforslaget. Det, som det konservative Folkeparti her forfølger, det er ovenpå, at der er en masse mennesker, der lever op til de objektive betingelser, så vil man nu have en sagsbehandling i indfødsretsudvalget af at pille folk af. Det er en fuldstændig ny model, som er inden for rammerne af grundloven, men det er en fuldstændig ny model, der kræver en helt omkalfatring af, hvordan indfødsretsområdet er organiseret. Værsgo, spørgeren. Jamen, det kan jo meget vel være, at ministeren mener, at det konservative medlem af indfødsretsudvalget er for grundig, og han arbejder på en anden måde, end man har gjort tidligere. Men ministeren skal jo ikke lægge den slags kvalitetsvurderinger ned over, hvordan Folketinget vil lave sit arbejde. Når Folketinget beder om at få information, så skal ministeren aflevere det. Det er ikke sådan, at ministeren skal sidde sig til at sige, at jeg synes, de arbejder på en forkert måde, så den information, de beder om, den holder jeg så tilbage, fordi jeg bryder mig ikke op den måde, det konservative Folkeparti arbejder i forhold til at tildele statsborgerskab. Ministeren skal bare aflevere det. Værsgo, ministeren. Det er ikke noget med, om man er grundig eller ikke grundig. Det er noget at gøre med, hvordan meddelelsen af statsborgerskab er organiseret. Og hvis man ønsker en model, hvor at alle sager skal individuelt behandles, så skal man jo bare være åben omkring det. Så skal man ikke indgå sådan en indfødsretsaftale, vi har indgået. Så skal man bare sige, vi kan ikke stemme ja til lovforslag, medmindre der har været en individuel sagsbehandling, fordi vi ønsker at se alle sagerne enkeltvis i indfødsretsudvalget. Det er en fuldstændig ærlig sag. Det er bare en totalt anderledes model, end den vi har i dag. Tak til ministeren. Der er ikke flere kort bemærkninger, så vi siger tak til ministeren. Er der flere, der ønsker at udtale sig? Da det ikke er tilfældet, så kan vi gå til afstemning lige så stille og roligt. Og der skal vi så til at stemme om lovforslagets endelige vedtagelse, siger jeg meget langsomt, mens folk kommer tilbage. Og vær så god, der må stemmes. Og vi lader lige afstemningen stå åbent et stykke tid, mens folk kommer ind. Vi lukker for afstemningen. Der er 78 har stemt for, og 13 har stemt imod, og 7 har hverken stemt for eller imod, og dermed så er lovforslaget vedtaget, og det vil blive sendt til statsministeren.